Hej, her kommer der nogle informationer omkring, hvad der sker her i Aalborg City Kirke. På fredag sker det vildeste her i kirken. Der er der nemlig sæsonens første grænde her. Det starter kl. 20.00. Det bliver mega fedt med en fed opstart. Så er du ung, eller føler du dig ung, så kom og vær med til den vildeste grænde sæsonåbning her i Aalborg City Kirke på fredag kl. 20.00. På søndag ses vi her i Aalborg City Kirke igen, enten kl. 10.30 eller kl. 18.30. Vi har nemlig to gudstjenester her i kirken, så arbejder du om formiddagen, så er du meget end mere velkommen til at komme om aftenen, eller arbejder du om aftenen, så kom til formiddagsgudstjenesten. Det bliver to fantastiske gudstjenester, så vi ses på søndag enten kl. 10.30 eller kl. 18.30. Er du endnu ikke en del af en gruppe endnu, så tag responskortet, der ligger på din stol, og sæt et kryds under grupper. Grupper er de mindre netværksgrupper, vi har her i kirken, hvor vi mødes omkring 7-12 personer i private hjem og deler liv og tro og hvad der ellers ligger os på hjertet. Så det er et mega fantastisk sted at komme, hvis du er ny her i kirken, hvor du kan danne nogle relationer til folk, der kommer. Kunne du tænke dig at vide mere om, hvem vi er, så klik ind på vores hjemmeside aalborgcitykirke.dk. Herinde kan du læse om, hvem vi er og hvad vi står for. Ellers så kan du klikke ind på vores Facebook-side Aalborg City Kirke, hvorinde der vil blive opdateret omkring, hvad der sker her i kirken ugentligt. Ellers så kan du tage dit responskort, der ligger på din stol, sæt et kryds under infomails, og så vil du få tilsendt en ugentlig mail. Ha' en fantastisk søndag.